Vi kaster igen blikket mod Mellemøsten og Nordafrika, hvor der er på anden dag optøjer på grund af en påstået Mohammed-film, og det er fortsat uklart præcis, hvem der skulle stå bag denne anti-islamiske film, som har ført til disse dages demonstrationer i en række arabiske lande. For filmens producent er formentlig ikke den, han giver sig ud for at være. Filmklippene blev lagt på internettet af producenten, der kalder sig Sam Bassel. Over telefonen fortalte han i går Wall Street Journal, at han er en 56-årig rigmand af israelsk oprindelse. Men navnet er et dæknavn, og han er ikke israeler. Det siger en konsulent, der arbejdede på filmen. For fordi filmens bagmænd frygter for deres sikkerhed, er de meget hemmelighedsfulde med deres sande identiteter. These folks will never tell me exactly where they're from. They won't tell me their denomination. They won't tell me any of that stuff. Ifølge konsulenten er filmens producent nærmere en del af en gruppe af eksil-egyptere, der har meget anti-islamiske holdninger. Desuden troede filmens skuespillere, at de medvirkede i en historisk film. De nedsættende ord om Mohammed er først klippet ind, efter optagelserne var slut. Hvem der i virkeligheden står bag filmen, og hvad der var formålet med den, er derfor stadig uklart. Det er ikke kun filmens bagmand eller bagmænd, som er et mysterium. Flere og flere spørgsmål hober sig op omkring denne film, der jo ikke er set i hele udstrækning, men også bekendt kun i 12-13 minutters klip. Lad os se på nogle af de spørgsmål, der er lige nu. Angiveligt skulle en række velhavende jøder have finansieret filmen, men det tvivler den amerikanske avis Los Angeles Times på. Filmens instruktør har nemlig fortalt, at han har modtaget donationer for 29 millioner kroner til filmen, men den er så dårlig kvalitet, at de fleste medier er enige om, at det beløb er alt for stort, og man spekulerer i, hvorfor instruktøren skulle overdrive filmens budget. Den amerikanske nyhedsside BuzzFeed spørger, om der overhovedet er en film. Der er set nogle korte klip på nettet, men filmen som sådan er ikke registreret nogen steder, hverken på nettet eller hos lokale filmforeninger. Og kun 3 mennesker siger, at den er blevet vist én gang i en lille biograf, angiveligt foran 10 mennesker. Klippet på YouTube er flere måneder gammelt og havde indtil nu kun ganske få visninger. Alligevel kommer der altså pludselig en arabisk oversættelse af klippet, som starter de her optøjer. Det vides ikke, hvem der har lavet oversættelsen og hvorfor. Det skriver Los Angeles Times. Amerikanske embedsmænd har sagt til tv-stationen CNN, at regeringen, altså den amerikanske, undersøger, om der hele taget er en forbindelse mellem denne film og angrebet på USA's konsulat i Libyen i forgårs. Man mistænker angrebet for at være planlagt i forbindelse med 9/11-markeringen, og altså ikke for at være en spontan reaktion på filmen. Velkommen til Jørgen Schüler Nielsen, som er professor i islamstudier. Også dig, Nadia Norvang. Du blogger om Mellemøsten, og du har boet i regionen i flere omgange. Yes. Jørgen Schüler, når vi hører alle de her konspirationer og den der tvivl, der er fremme, en mand, der indgående beskæftiger sig med, hvad der sker. Hvad tænker du om denne påståede film? Jeg tænker, at i bund og grund, der er filmen egentlig irrelevant i det hele taget. For hvis der er nogen i et bestemt land i Mellemøsten, for eksempel i Benghazi eller i Egypten eller Libyen for den sags skyld, der har lyst til at sparke noget i gang, så er der jo tusindvis af videoer på internettet, som de kan trække frem og bruge som påskud. Mm-hmm. Så at filmen i sig selv er bare udvalgt til 9/11-datoen? Det tror jeg nok. Mm-hmm. Nadia Norvang, når man nu som muslim, rettroende muslim, har en stolthed og en ære og en følsomhed over for provokationer mod profeten, hvorfor sender muslimer så det her filmklip på nettet til hinanden i den strøm, det er set? Jamen det er det jo sådan med ting, du deler på nettet og på diverse sociale medier, at intentionen kan være meget forskellig. Der kan være, det kan blive spredt via de sociale medier, hvor at intentionen måske er, hold da op, det her det er noget pjat, og vi burde grine af det og lade det ligge. Og så er der andre, som netop når man føler sig trådt over sin religion og sin stolthed over den religion, at så vil man sprede den til andre for ligesom at have et slags fællesskab omkring det. Man skulle netop tro, at den forurettede muslim ønsker at dele sin forurettighed med andre, som du også redegør for her. Omvendt ved vi, at Afghanistan simpelthen har lukket YouTube ned, for at befolkningen ikke skulle se filmen. Der har du så muslimsk styre, som vælger den modsatte strategi. Vi vil ikke se filmen. Ja. Vi andre sidder tilbage og kan ikke forstå, hvad der sker A og B. Nej. Og det er jo svært at sige, men fra Egyptens side af i hvert fald, at altså, i flere af de her arabiske forårslande, der
er der ikke altså fra regimets side er det jo ikke ønskeligt at skabe vild opstand nu, men samtidig har man jo, hvad kan man sige, ønsket at give befolkningen mulighed for at udtrykke deres frustration, men på en fredfyldt måde, ikke aggressiv måde. Men har I åbenbart ikke fundet det nødvendigt, ligesom i Afghanistan, at helt at lukke ned for YouTube-kanalen? Der spekuleres jo i hvert fald i 2 hovedspor. Det ene hovedspor siger, der er tale om en form for Mohammed-krise, man har såret muslimske følelser. Og så er der nogen, som du lidt var inde på før, der siger, nej, for eksempel i Libyen, der har der jo altid været salafister, der har der altid været aggressive islamister, og det er simpelthen det, der er i gang. Jeg tror altså, at man skal se på de enkelte lande, hvad der foregår der, især efter den delvis frigørelse, der er sket efter oprørene sidste år. At der er mere mulighed for at demonstrere, der er mere mulighed for at udtrykke sig, der er mere mulighed for at sende sådan nogle film på en måde, der det ikke var før. Og så er det så altså, hvis interesse er det at angribe det amerikanske konsulat i Benghazi for eksempel, eller ambassaden i Sanaa. Og der er det forholdsvis nemt dels at styre sin egne direkte aktivistiske gruppe efter det mål, og så er det forholdsvis nemt at tiltrække andre. Dels fordi der er den her fornemmelse af, at provokation mod en religiøs figur som Mohammed er utilstedeligt. Og det er ikke bare muslimer, der tænker sådan. Det er også kristne. Det hele taget det her med at fornærme religiøse figurer, hvad enten de kristne muslimer, er et ytringsfrihed for langt. Men du mener, at det udvikler sig, det vi ser nu, udvikler sig i de forskellige lande af forskellige årsager? Det udvikler sig i de forskellige lande af forskellige årsager. Det spredes som en slags virus, og så bliver det fortolket ind og instrumentaliseres. Så i Sanaa, Cairo, Tunis, Benghazi, Tripoli, alt efter de lokale forhold. Nanna Norvang, når du kender til, hvordan man i Mellemøsten bruger nettet, og det så vi under det arabiske forår, det gør man i høj grad, det er nærmest hovedkanalen. Ja. Også hovedkanalen i vreden. Ja. Og nu havde vi Nasser Carter siden her lige før, der siger, at et stort kontingent af dem, der laver oprør, er også bare de sædvanlige ballademager. Der er nogen, der har et politisk mål, der er nogen, der har et religiøst mål, og så er der nogen, der bare laver ballade. Jeg tror, han kaldte dem hooligans. Ja. Hvordan, når du ser, skal vi sige, internettets karakter i Mellemøsten, er det så drivende af vrede? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, du mærker mange forskellige tendenser, som spreder sig. Man kan sige, Twitter er et meget oplagt sted, hvor det er nemt bare at komme af med et eller andet. Nu har jeg siddet og fulgt med her, blandt andet i eftermiddag og sådan noget, og du hører jo alt lige fra dem, som er døde på grund af filmen har fortjent det, og I kommer til at, ærger jeg over det her, dem som har henvendt til dem, som har lavet filmen, og så hører du også i den helt anden boldgade om, at det her er noget pjat, og hvorfor er der nogen, der vælger at begå mord over det her. Okay, men når du tænker på den trafik, der var på Facebook, på Twitter og på de platforme, der nu er på nettet, især for unge arabere måske, der var under det arabiske forår, og det var meget aktivt og meget virkningsfuldt. Ja. Er det det samme, der sker nu, eller er det noget andet? Ikke endnu, i hvert fald. Og jeg tror heller ikke, at det bliver det. Det er ikke så folkeligt? Ikke så folkeligt, nej. Det kan godt. Jeg ved jo ikke, hvordan det kommer til at udvikle sig i de kommende dage og uger, men endnu er det i hvert fald overhovedet ikke samme karakter. At det er nogle enkeltstående ytringer, som folk kommer med, hvor at under det arabiske forår var det meget samtaler, som foregik både på Twitter og på Facebook. Så endnu har det i hvert fald ikke samme karakter. Jørgen Schøler, vores korrespondent i USA, Jesper Steinmetz, nævnte for en halv time siden, da han var igennem, at det store fokus allerede nu på anden dagen i USA formentlig ikke er Libyen, selvom man har sendt missilarmerede køretøjer over, flådefartøjer derover, det er Egypten. Og den balancegang, USA skal opretholde i Egypten, og for den sags skyld den anden vej rundt, for det skal præsident Morsi vel også. Er det her et alvorligt slag for, skal vi sige, den arabiske, eller den egyptiske, amerikanske dans?
det er vanskeligt at sige. Sådan en proces, den foregår jo på 2 skridt frem og 1 tilbage, eller 1 skridt frem og 2 tilbage, alt efter hvordan man fortolker det. Der er ingen tvivl om, at under det hele ligger der et utroligt spændt forhold mellem USA og ikke bare Egypten, men den arabiske verden i det hele taget. USA identificeres af vel det store flertal af ganske almindelige arabere som Israels kernestøtte. Uden USA eksisterede Israel ikke. Måske jeg afbryder dig, men samtidig har vi i Libyen en udbredt sympati for, at amerikanerne var med til at bombe Gaddafi ud af landet. Og vi har vel også blandt, skal vi sige, nogle samfund, i nogle arabiske samfund, vis sympati for i moderate kredse, for at USA støtter Egyptens udvikling med penge, for eksempel. Det er der ingen tvivl om, og du kan køre den videre. Du kan også sige, at vi sidder faktisk i en utrolig tvetydig situation i den arabiske verden i forhold til USA. På den ene side har man forholdet mellem USA og Israel. Man har tilknyttet dertil forhold mellem USA og den egyptiske regering, som var, og som amerikanerne håber stadigvæk er. Men samtidig med, at gaden, så at sige, er i oprør mod frustreret med den amerikanske udenrigspolitik i området, så er det USA, så er det også det store ønskeland, som alle vil til, når de udvandrer, hvis de kan komme ud. Ikke? Og det er en tvetydighed, der gør, at forholdet, når nu sådan noget her kommer frem, ikke, så er der dem, der, jo, de vil meget gerne til USA, men altså, ja, det er jo vi angriber ambassaden, mens vi er ved det, ikke? Man kan godt være imod monarkiet, man bliver inviteret til middag på slottet, så tager man det op, ikke? Jo, nemlig. Når jeg skal nå at spørge dig, det er sådan, jeg synes som journalist, hver eneste gang man arbejder hårdt på at forstå 2 ting i Mellemøsten, så er der 4 nye ting, man ikke forstår. Ja. Denne, skal vi sige, og som Jørgen Tøl også gør opmærksom på, denne distraktion, der er over hele det politiske religiøse miljø i Mellemøsten, mærker man den også på nettet, eller kan du se nogle tydeligheder derinde i den debat, de unge araber har med hinanden? Jamen altså, jo, selvfølgelig mærker du den. Der er jo mange forskellige diskurser i gang på samme tid, og som Jørgen også sagde, at der er jo forskellige dagsordner i alle de forskellige lande, så der bliver også diskuteret noget forskelligt. Så det er meget bred palet. Meget bredt, og jeg vil sige, sådan som det ser ud lige nu, så er det meget fokuseret på de enkelte lande, at hvordan ser situationen ud i Egypten lige nu? Hvordan er situationen i Libyen? Hvad er årsagen, eller hvad er folks reaktioner? Hvordan protesterer de? Så det ser panarabisk ud, men det er ikke nødvendigvis panarabisk. Det er det sjældent. Nej, man skal ikke bruge den libyske situation som fortolkningsmiddel for at forstå den egyptiske situation. Så forstod vi én ting, og der er stadigvæk 3-4 ting, at man ingenting forstår. Ja. Tak fordi vi kom her. Velbekomme.